Jeg har glædet mig som et lille barn til at skulle lave den her video, fordi som I selvfølgelig kan se på skærmen her, så har vi en masse pakker liggende. Vi har 14 liggende, og der kommer til at være flere. Det er fordi jeg, meget kort, bare lige hurtigt, jeg sad og lavede Liga, hvad er det, Liga Hybrid, Nation Hybrid, og så er det Land og, nej, det, hvad hedder det, Hybrid Liga og Hybrid Nationer, og så Liga og Nation Hybrid, eller sådan en den stil. De der klassiske SBC's, der er der. Jeg har lavet dem alle sammen. Alle sammen er done. Det er derfor, der ligger 14 pakker. Og ikke nok med det. Så har jeg selvfølgelig også spillet en lille smule Division Rivals, som vi kan gå ind og se her. Og jeg ved ikke engang, hvad jeg får. Fordi jeg kom i, jeg tror, jeg lå i 7. division. Og jeg nåede rang 2 i 7. division. Så ja, jeg ved ikke, hvad det skal sige, hvad man får. Men vi kan se det her i hvert fald. Stjernespiller guldpakke, 5.000 coins og 100 point til, eller sådan set ligegyldigt. Og så har vi den her, der får du 5.000 coins, så får du til gengæld så også en pakke, der ikke kan handles. Og så får du her præmie Jumbo, Jumbo guldspillere og en lille sjældent guldspillerpakke, hvor den ene kan ikke handle. Ah, okay. Ja, jeg tror bare, jeg vælger at gå med den her, hvor jeg får 15.000 coins, og så får jeg en, hvad hedder det, en pakke, der ikke kan handles. Det tror jeg næsten er, fordi for det første, jeg får flest coins. Sådan, altså, jeg har garanteret flest coins i hvert fald, men det kan selvfølgelig også godt være, at jeg får noget i pakken, der så kunne være sælges for noget godt, og så ikke kan sælges. Så men måske er det faktisk, jeg ved faktisk ikke, om det er bedst at gå med den her, fordi sådan, jo, det tror jeg faktisk, det er. Jeg tror faktisk, det er bedst at gå med den her i stedet for, fordi 10.000 coins, der er god chance for, at du får, når du går for 10.000 coins i den der stjernespil guldpakke. Så vi går med den i stedet for. Nu kommer det frem, ja, 7. division, rang 2, let's go. Vi tager det, vi går med det. Det er ikke det bedste, men hey, jeg har da fået spillet en lille smule, og jeg synes selv, det er gået faktisk en rimelig okay. Så ja, bare lige hurtigt for en god ordens skyld, lad os lige tage et kig, fordi der er kommet et nyt Team of the Week selvfølgelig. Og vi har altså Benzema, okay, vi har Osimhen, det ser ud til at have et rimelig decent kort. Gabriel Jesus, som kan spiller godt nok. Zakaria, decent kort. Barella har vi inde. Serginho Dest fra Barca af. Så okay, der er nogle okay kort på bænken. Har måske også ikke det helt store, men der er der noget spændende. Så det kunne være bedre, men okay. Det er heller ikke, det er fordi det er helt det værste. Men jeg har altså 15 pakker, så ja, jeg tænker faktisk bare, der er ikke så meget andet for, end vi selvfølgelig bare skal ind og få åbnet dem med det samme. Vi kan se, vi har en spillerguldpakke, vi har en premium spillerguldpakke, vi har en stjernespillerguldpakke, pakke med sjældne spillere. To af dem har vi faktisk. Vi har en megapakke. To megapakker. Vi har en megapakke med sjældne kort. Vi har to megapakker med sjældne. Vi har tre megapakker med sjældne kort. Okay. En elektrum spillerpakke. En stjernespiller elektrum. Og en, vi har flere endnu, stjernespillerpakke blandet. Og så har vi en blandet stjernespillerpakke. Og så har vi en stjernespiller guldpakke. Okay, vi kommer igennem dem alle sammen. Let's go. Jeg ved ikke engang, hvad der er bedst, og hvad vi skal starte med. Men vi hopper bare ud i det. Som sagt, jeg har klart de der tre forskellige SBC'er, der var med fire i alt. Og så har jeg så selvfølgelig, som sagt, og det købet også lige fået klaret den der, eller jeg har lige fået min, hvad hedder det, eller Division Rivals Awards, er det. Jeg sejler fuldstændig. Lad os bare gå ind og få nogle pakker. Jeg fatter ikke, hvad det er, jeg selv vil sige overhovedet. Vi kører. Vi håber ikke, den her intro har været alt for forvirrende. Det har den sikkert. Jeg beklager på forhånd. Men ja, let's go. First pack. Og det bliver altså ingen ringer. And det tager kraftedeme. Endelig kom det frem. Et board. Vi tager Munia ind, må det være. Ja, okay. Nej, det er ikke det bedste. Det tog æder med mig langt til at åbne denne pakke der. Hold da kæft. By the way, jeg beklager, den her video kommer lidt sent ud. Der er en lang historie bag. Ikke det er noget specielt, men der var noget, jeg skulle ordne i dag, som tog meget længere tid, end jeg havde regnet med. Så derfor kommer videoen sådan ud om aftenen. Så det beklager jeg. Men oh well, I overlever nok. Hvis lige ser, at Munia ind går overhovedet for noget. Ikke rigtigt, nej. Det er sådan et, altså, det er et okay kort, man havde manglet nok bare den pace der. Men okay, fint nok. Første pakke hermed åbnet. Vi springer videre, og vi tager, lad os tage den her premium spiller guldpakke. Lad os bare køre. Let's go. Der stod et eller andet med, at der var en, der var 80 plus garanteret. Åh, det har jeg ikke engang set. Okay, ikke noget board. Vi tager Dani Olmo. Okay, det var, ja, måske ikke ligefrem det bedste kort, men okay. Hvad har vi ellers? Alex Chamberlain. Kunne ikke gå for et eller andet måske? Så alligevel ikke. Nej, faktisk overhovedet ikke. God damn. Heller ikke McTominay. Der er no way McTominay går for noget som helst. Ja, præcis. Ja, okay. Det var ikke lige så godt, som jeg faktisk troede, at det var det der. Vi har den her Electrum spillerpakke, jeg tænker bliver den næste, vi tager. Og lad os se, hvad det bliver til. Ui, en inform. Vi tager det. Oh my god, det er Zakaria inform. Der er no way, han ikke går for sådan en god slat. Det er jo et vanvittigt kort, det der. Jeg ved, hans almindelige kort alligevel også går for sådan 6-7k. Der er no way, det ikke går for bare et eller andet godt, det der kort. Come on. Oh my god, der er bult 80k på et.
Let's fucking go, boys. Jeg tænker sådan, jeg ser Schweiz kommer frem. In form. Det plejer at være sådan en 79 rated. Ingen giver en fuck omkring. Det er fucking så karriere, dude. Oh my god. 80k er der budt. Sæt nogen for 90k. Nej, det er sygt. Okay. What a... Det er sådan... Det er vel mit bedste pickpull i FIFA 22 så far? Wow! Er ordet, jeg bruger til at beskrive det der. Wow! Ja. Jeg kan vist ikke tælle mig at klage her i hvert fald overhovedet. Jeg føler nærmest, at jeg kan klage længere. Det er et virkelig bitte godt på. Vi tager det! Okay, vi hopper videre. Det var så fra en... Det var den der elektronpakke. Så vi tager den anden elektronpakke. Let's go. Lad os se, hvad det bliver til. Kan vi fortsætte hypen? Let's go, EA. Vis os godterne, og vi får et board, okay? Sådan er bare, og det er Jimenez, ja, okay, nah. Han går bare ikke rigtig for noget, desværre. Hvad har vi ellers liggende i pakken? En Joao Felix? Går han ikke for sådan, alligevel sådan, altså, oh, wow, han går faktisk, okay. Jeg faktisk tror, der ville være større hype omkring ham, han går ikke rigtig for sådan noget, faktisk. Ja, så det var ikke lige så godt, som jeg havde. Troede det ville være, okay. Men igen, stadigvæk tilfreds so far. Det er ikke fordi det er dumt jo, altså 84 Jimenez, 83 år Felix er stadig decent spillere. Så jeg tror vi går med de her, nej hvad har vi egentlig? Lad os tage den her blandede sjældne spillerpakke, fordi det er 4 guld, 4 sølv og 4 bronze. Det var faktisk nemlig den jeg skulle starte med. For det er sådan nok klart den værste pakke af dem alle sammen, føler jeg. Lad os se, vi tager et bort igen, okay. Øj, Thomas Lemar. Altså, igen. Det er jo god nok kort, vi får. Det er jo faktisk ikke der, den ligger. Men jeg tror bare stadigvæk ikke, han går for noget sådan rigtigt. Han går for ingenting. Okay, vi får Christian Eriksen. My fucking guy, kong Christian. Sådan op på transferlisten. Og vi smider bare resten i klubben. Jeg tror egentlig rigtig gerne, jeg vil tælle igennem de her... vent, vi har endnu en stjernespillakker blandt andet. Og vi har endnu en af dem her. Okay, nej, lad os lige at tage den først, så. Havde vi ikke to af dem? Det synes jeg ikke, vi har lov mærke til før, men okay. Tag lige de to for dem overstået hurtigst muligt, og ja, her får vi noget, der ikke rigtig er det helt store værd. Okay, nu tænker jeg, jeg vil gerne igennem de her megapakke med sjældne kort, fordi jeg har ikke sådan... Altså, jeg synes aldrig rigtigt, at... der står faktisk herunder en sjældne spiller med 83+. Har det altid været sådan, at man har garanteret en vis rating i de her pakker? Det føler jeg aldrig, jeg har set før. Okay, så er det måske ikke så dumt alligevel. Vi går med det. Vi går med det. Jeg føler bare allerede, at man får noget godt i de her packs. Sådan, jeg føler altid, at det bliver... Ja, præcis. Præcis. Du får altid noget trash i de her packs. Okay, never mind. What? Så ligger der bare lige nu på min kamp. Der ligger også en Martial. Går Martial ikke for noget? Altså, de er alle sammen listet sådan mindst 10k. Jeg vil gerne se en, der har et bud på sig. Please. Bare sådan, jeg har sådan en nogenlunde anelse. Altså ligegyldigt hvad, kan i hvert fald godt blive enig om. Han er sådan omkring det der 10k. Jeg har ikke set en listet til under 10k endnu. Der var en med et bud. Okay, det hjælper ikke så meget. Lol. Så ligger der bare lige en Martial. Der ligger nemlig også en Upamecano. Som er sådan, hvad, en 20-25k hver måske. Lol, det var jo en fantastisk pack. Glem alt, hvad jeg sagde. Det er bare Morata, der kommer frem og rigtig sådan. Så tror man lige, det bliver trash, fordi han går fra ikke en side. Så er det bare lige Martial og Upamecano liggende. Ja, okay. Van de Beek, han går nok ikke for noget som helst. Nej. Jeg kunne ikke forestille mig, at Rafinha han gjorde. Nej, lige præcis. Jamen, okay, jeg tager det i mig igen. Det var faktisk en meget, meget god pack. Jamen, så lad os... Okay. Nu har jeg jo høje forventninger. Altså, jeg har jo lige siddet og svinet de her packs til, og de er åbenbart virkelig, virkelig fantastiske. Så lad os se, om vi kan fortsætte det. Vi tager... Jeg troede et meget kort øjeblik... at det der, det var Koulibaly. Og jeg ved ikke engang, om de faktisk begge to er fra det samme land. Så det var lige, hvad jeg blev bedt. Jeg ved ikke engang, om Koulibaly er sikkert også en walkout. Jeg troede seriøst. Oh my god. Hvor er det, han er fra? Han er fra Cameroon. Er det Cameroon, som... Jeg kan aldrig rigtig sådan huske, hvilken farvekombination det er. Men jeg troede i hvert fald, lige jeg havde fået Koulibaly. Det var så ikke ham. Det var Matip. Ja, han går ikke for noget som helst. Så ja... Men okay, ligger noget måske lige en lille gemt duplicate, der kunne gøre den her pack en lille smule bedre? Nej, faktisk overhovedet ikke. Nå, okay, oh well. Vi har en tilbage af de her megapakker med sjældne kort, hvor vi er garanteret en 83+, så altså, indtil videre har vi kun fået 83 rated spillere, så det må sådan gerne lige steppe op en gang her. Jeg troede lige et sekund, det var Goretzka. Fuck, jeg troede lige, det var kort, jeg skulle lige til at gå fuldstændig amok. Men igen, han ikke også walkout. Er vi ikke nærmere 86 rated af walkouts? Fordi så kunne jeg måske godt have sagt det mig selv.
at det ikke var ham, men okay, Gündogan, han måtte gå for et eller andet. Ja, det var altså. Når jeg mener et eller andet, så mener jeg sådan 10k plus, det gør han ikke. Nej, okay. Brozovic, godt nok heller ikke for noget som helst for dansk kort engang. Sådan vanvittigt godt sved med, Lian Belli. Ja, okay. Det er bedre end ingenting. Pakkerne her har faktisk, altså igen, de har ikke været så dårlige som... Jeg tror måske, det er en anden pakke, jeg har tænkt på, som plejer at være dem her, man åbner. Fordi det her har været over al forventning. Så ja, det har faktisk været virkelig godt. Vi har kun 6 pakker tilbage. Lad os lige se. Vi har en stjernespiller guldpakke. Der har vi 2 af. Så har vi 2 50k packs. Og så har vi 2 megapakker. Okay, lad os starte med megapakkerne. Så tager vi 45k packs, altså de der stjernespiller guldpakke. Og så har vi det sidste. De 2 50k pakker/packs, ja. Nu får vi her i Akubas pass. Altså igen, der kan jo ligge et eller andet at gemme sig, for det er der jo gjort nu. Nu fik vi både Martial og Upamecano, der bare lige sådan lå og gemme sig. Her får vi faktisk en Stones. John Stones går, han går virkelig ikke for noget som helst. Det er faktisk lidt skidt. Det troede jeg faktisk. Jeg tror også, det ville så sandt skidt for noget. Han fik også her den anden dag. Han går ikke for noget som helst, så nej, okay. Damn. Det er lidt nederen faktisk. Jeg har troet på noget lidt bedre, og altså, vi får en Dombele igen. Fabianski. Okay, en Dombele. Ja, vi smider dem bare herop. Kviksvæld og Calderon. Hopper videre til næste pakke. Det er den femte sidste. Det er endnu en mega pakke, og der står vi garanteret en 82+. Altså, jeg er ikke sikker på, om det nogensinde har været en ting før, men altså, som sagt, jeg klager ikke. Hvorfor? Federico Valverde. Han burde gå for et eller andet. Det burde han virkelig, for det er et vanvittigt godt kort. Please sig, han ikke er sådan mega cheap. Der er 50k, han er listet for 47k der. 40k der budt. Ja tak, siger jeg lige. Hold da kæft, det har været. Altså den pakkeordning, jeg havde den anden dag, det var virkelig elendigt. Det her, det har været over al forventning. For Federico Valverde, sindssygt kort. For Michael Antonio, han går nok ikke for noget. Nej, han går ikke for noget som helst. Okay, fint nok. Vi hopper videre. Se om der ligger et eller andet. Gemt over i duplikat, smider lige dem her på Kvicksal, der ligger Mignolet, Arangis, Rodriguez og ja, ikke noget, der har særlig stor værdi i hvert fald. Så du kører vi med de her 2 stjernespillere guldpakke. I skal huske den ene af dem. Oh wait, prøv lige at se det her. Der står ved den ene af dem, står der, hvor en har 82 plus i samlet. Prøv at se den her, der står ikke noget. Jeg ved ikke, hvilken en af dem vi fik fra Division Rivals Rewards, men I skal huske på, der er en af dem, jeg har valgt specifikt fra Division Rivals Rewards, så det er de her 2, der skal give godt. For ellers så skal jeg give mindst 10k, fordi jeg opgav 10k ekstra for at få sådan en stjernespiller guldpakke her, som der kunne sælges. Så der skal gerne være noget værdi i. Lad os se, hvad vi starter ud med her. Centerback Spanien, Piqué. Hvor er han bare, altså den mand plejer jo at være sådan ekstremt højt rated engang, og nu er han 84 og har 58 pace, og ja. Det er sgu lidt trist. Han går vel... Ja, okay, nej. Altså, han går vel for et eller andet stadigvæk, men ikke noget sådan helt stort. Icardi ved jeg ikke går for noget som helst. Og Kanji måske? Ja, okay. Vi tager det der med. Vi sælger ham da. Lad os gøre det. Smider dem her op. Også ned der. Og så har vi igen endnu en af de her stjernespillere guldpakker tilbage. Bare så længe en af dem er mindst 10k værd. Så ved jeg, at det har været det rigtige valg, jeg har taget, i stedet for at få de der ekstra 10k fra Division Rivals. Hvor så vi får en walkout? Vi tager Keylor Navas, okay. Det er ikke den bedste walkout, men vi tager det. Jeg elsker den der animation, du kan bare se, my man står der bare. My man står bare og kigger op på kortet, bare sådan, se det mig. Det er det der, ligesom det der meme med Leonardo DiCaprio, der peger ind på skermen. Ayo, what's first? Er det min første walkout? Det er faktisk, det er kæmpe løgn, jeg smider lige der. Men vi får en walkout. Og vi tager det der, det er Keylor Navas. Jeg ved ikke, om han går for noget, faktisk. Men han burde vel gå for sådan bare et eller andet. Igen, bare så længe det er 10k, mens der er 12k, der han er listet for. Lad os bare sige, at han går for 10k. Så har jeg det faktisk helt fint, fordi så er de nemlig tjent hjem, de der penge, eller de der coins, jeg undgik. Og tag. Så vi får en walkout. Højst rated spiller, jeg har pakket i år. Sig ikke, får vi også. Jeg tror ikke, at han går for noget som helst. Nej, det gør han heller ikke. Vi smider da lige Keylor Navas derop. Og smider dem her op. Bare alle de rare spiller i hvert fald ned med ham her. Og så har vi 2 pakker tilbage. Det her har virkelig, virkelig været en godkendt pakkeåbning. Altså hold nu kæft, mand. 52k packs. Der er garanteret mindst 1,83+ i dem her. Det kan altså noget. Let's go, EA. Igen, viser skotterne. Ikke nogen walkout. Vi tager... Ah, det er Gulacsi. Ja.
ikke lige frem det bedste på, men okay, lad os se om måske der kunne gemme sig et eller andet her. Altså det kunne du også lade være med, selvfølgelig. Det, ja, okay, Nuno Mendes går nok ikke. Nej, for noget som helst. Hvis vi nu lige smider dem her op i hvert fald. Og Gulacsi, går han for noget overhovedet? Hvad er han sådan værd at sælge? Ja, yeah, okay, der er budt 3K, ved du hvad, det er fint. Så længe det er sådan mindst 2K, så plejer jeg altid bare at smide dem til salg. Få hentet coins ind i stedet for. Så har vi officielt den aller sidste pakke i, hvad der faktisk har været en virkelig, virkelig, virkelig decent pay opening. Lad os hoppe ind og åbne pakken. Og lad os se, hvad der gemmer sig. Jeg trykker kryds. Okay, vi prøver igen sådan der. Lad os se, hvad der gemmer sig bagved. En lille walkout måske? Ikke en walkout, men det kan stadig ikke være godt. Vi får, give it to Eddie Cavani. My guy, Edinson Cavani, 85 rated. Han går nok ikke for en skid, fordi han har ingen pace. Men det kan være, der ligger noget. Der ligger en inform, vi tager det. Vi tager den ind. Der ligger også kunder til. Går han egentlig for noget? Går kunder til egentlig? Okay. Nej, glem det, han går ikke for en skid. Okay, vi sender dem her på transferlisten. Og vi sender ham op. Det er lige, han er vel egentlig bare, han er vel kviksal. Altså, let's be real, han er kviksal, ja. Jeg tror bare straight up, jeg kviksal ham. Cavani går, altså, ja, det er jo bare synd, fordi han har jo ikke nogen pace, så han går ikke for sådan, det han måske kunne have gjort, hvis han havde sådan 90 pace, men det kan du også bare sige om så mange spillere, to be honest. Men vi sender ham deroppe alligevel, hold da kæft, der er en centerback med 83 pace her. Hvad sker der for centerbacks, der bare har meget pace i år? Hvor fanden kommer det fra? Altså, han går nok ikke for noget, det gør han heller ikke, men hey. Vi tager det da stadigvæk. Okay, lad os bare fastslå en ting. Det her, altså jeg sad og brugte mig meget over min sidste pakkeåbning. Det her, det var en fænomenal pakkeåbning. Husk på, først og fremmest, vi fik en inform, der kunne kviksælges. Allerede der, decent, tjent lige sådan 9k. Så vi får Zakaria, der går for hvad? Hvad går han overhovedet for? Vi kan se ind på footbin her, der står 84k. Vi får Keylor Navas, Cavani, Gündogan, Gulacsi, Piqué, Valverde, Upamecano. Vi får ham her, Leon Bailey, Martial, Deason Pool også. Resten er sådan lidt, ja, dem sendte jeg jo selvfølgelig bare op, fordi de var duplicates. Og dem er der faktisk, hold da kæft, der er mange duplicates. Og Diego Simeone fik vi også. Jeg ved ikke, om man går for noget, men vi prøver da at sælge ham. Så alt i alt vil jeg sige, altså vi har jo tjent. Det ved jeg så jeg faktisk ikke, det har jeg ikke lyst til sådan at prøve at rydde mod. Mindst 150k er jeg 100% sikker på. Hvis ikke mere. Altså, jeg tror faktisk legit, vi nærmer os de der sådan 200k. Hvilket er fuldstændig crazy. Så ja, jeg er tilfreds. Og ja, det var faktisk også det for den her pay-opening video her. En lille hurtig en af slagsen. Det kan også noget, synes jeg i hvert fald. Om ikke andet, så er der ikke så meget at sige end. Selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak, fordi at I smager alle sammen. Hvis I er ny i videoen her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smide like på den. Subscribe, til vi ser mere. Og ses.